og velkommen til panelet. I dag der fokuserer vi på konflikten i Syrien. Senere i dag der får vi besøg af 3 personer, som skal ind og fortælle os om deres meninger om konflikten. Men lige nu der har vi Esmeralda ude, og hun skal interviewe 3 kursister. Kan du høre mig, Esmeralda? Ja, tusind tak skal du have, Erik. Jeg står herude foran Røde Korsskolen ved Forum og skal til at interviewe 2 kursister, som for nylig er kommet til Danmark fra Syrien. تكلفة مادية كبيرة لحتى نوصل لهون للدنمارك، يعني خطر على الحياة وتكلفة مادية الاثنين. قبل الأزمة ولا بعد الأزمة؟ بعد الأزمة. الأمان موجود هو بالمناطق يلي مسيطر عليها الجيش الحر، يعني اللي المتمردين ضد النظام يمكن هن بالنسبة لهم. Velkommen til panelet her. Jeg er 3. Tak. Carl Jessen, der er FN's ordfører. Velkommen. Tak. Hanne Friis, du har skrevet, der er forfatter. Du har skrevet den her bog, der handler om det arabiske forår. Ja. Velkommen. Tak. Og så har vi Rada Ali, der er netop kommet fra Syrien til Danmark. Velkommen til dig også. Mange tak. Hanne, kan du ikke starte med at fortælle os lidt om din bog? Jo, det kan jeg godt. Det her, det er den bog, jeg har skrevet ud for konflikten nede i Syrien lige nu. Ja. Jeg har været nede og besøge en af mine veninder nede i Syrien, for at mærke stemningen dernede. Fordi at inden jeg tog afsted, der havde jeg ideen om at skrive den her bog, fordi at jeg synes, at det der sker dernede lige nu, det er rigtig, rigtig spændende. Også for det danske samfund, og det synes jeg, vi skulle have øjnene lidt op for. Ja. Så jeg, som sagt, jeg var nede og besøge min veninde dernede. Så jeg kunne mærke, hvordan stemningen var, og den var rigtig trykket. Jeg kunne mærke, altså folk var bange for at sige deres meninger, folk var bange for at gå på gaden. Altså det var virkelig uhyggeligt at være der på den måde, folk reagerede. Okay, kan du give os et lille uddrag fra din bog? Ja, altså bogen den handler jo om, hvordan det hele startede. Og om hvordan konflikten foregår, hvad der er selve konflikten. Og om deres præsident dernede. Om alt FN og sådan noget gør ved det. Okay. Rada, føler du dig krænket med dine i forhold til dine menneskerettigheder? Ja, absolut. Det gør jeg, absolut. Man har ikke lov til at sige sin mening, man har ikke lov til at gå, sige det tøj, det passer dig. Gå, når det passer dig. Man føler sig på ingen måde tryg overhovedet. Og det er simpelthen utroligt, at nogle mennesker i verden skal have det sådan her. Det er også derfor, jeg valgte at komme her til Danmark. Det er meget kendt for at være et meget humanistisk samfund. Og du føler dig tryg her i Danmark? Ja, det gør jeg. Carl, hvad mener du om, at FN ikke kan gøre noget ved det her? Jamen, jeg siger jo, at vi ikke kan gøre noget her, fordi Rusland de har en militærbase i Syrien, så vores militærråd kan ikke rigtig gå ind og stoppe det, der sker på gaden. Men I har jo nogle helt klare menneskerettigheder, som faktisk bliver krænket hver dag nede i Syrien. Ja, det gør de også mange andre steder. Det er jo ikke os, der kan gøre noget ved det. Men hvis FN ikke kan gøre noget ved det, hvem skal så gøre noget ved det? Jamen jeg foreslår, at den syriske regering laver en våbenhvile og stopper volden, og så kan vi i stedet for forhandle til noget nyt. Det er jo det, vi alle sammen gerne vil have, at våbenhvile. Men Carl, hvis jeg lige må afbryde her. Men Carl, altså, kan du ikke godt forstå, at Syrien ikke stoler på FN, siden I ikke går ind og gør noget ved alt det, der sker? Om Syrien stoler på FN, det er ikke mit problem. Vi gør vores arbejde. Men kan du så ikke godt forstå, hvis Syrien ikke har lyst til at lave en handel med jer? Det er op til dem at gøre det. Hvis de indfører en våbenhvile, så er vi villige til at lave en handel, og så må de gå med på det, hvis de har lyst til det. Og Rada, hvad siger du til sådan en aftale? Det synes jeg lyder meget godt. Men vi kan jo ikke bare gå hen til vores regering og sige, hey, våbenhvile. Det går jo ikke. Vi har jo prøvet flere gange. Det er jo heller ikke og det er jo derfor, vi demonstrerer, Carl Jessen. Det er jo heller ikke jer, der skal gå hen til regeringen og lave en våbenhvile. Det er jo regeringen, der skal lave en våbenhvile over for jer og stoppe alle de tilbagehold og anholdelser, der har været. Men Carl, jeg tænker lidt, altså i Danmark, vi er kendt for at gerne vil hjælpe andre lande. Nu siger du er ligeglad. Jeg har jo ikke sagt, at jeg er ligeglad. Jo, du sagde, du behøver ikke at gøre noget. Det var deres problem. Altså Danmark, vi er kendt for at hjælpe andre. Altså, hvis jeg lige må bryde ind her, så er Carl jo for det første fra FN. Ja. Og FN,
de plejer jo at gøre noget ved den her slags. Jeg har aldrig sagt, at jeg er ligeglad med det, der sker dernede. Jeg har sagt, at det er ikke vores problem, om de har lyst til at indgå en aftale med os eller ej. Men regeringen vil jo ikke lytte på, hvad syrerne siger. Ellers så var det jo stoppet for længst. Så hvordan skulle de kunne indgå en våbenhvile? Jamen, det er jo regeringen, der er op til det. Det er op til dem at indgå en våbenhvile, fordi så kunne det jo være oprørende, de stoppede. Og så kunne vi finde frem til noget andet. Men hvad hvis regeringen ikke vil indgå den våbenhvile? Hvad skal der så ske med Syrien? Ja, så det er deres problem. Det kan vi desværre ikke gøre så meget ved. Venter vi så bare på, at Syrien den går under, så vi slipper for den her konflikt, og så Som behøver sagt, vi ikke tænke på det? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Hanne, hvad siger du til det, der bliver sagt på begge sider her? Altså, jeg kan jo godt forstå, Rada, at hun er lidt deprimeret over det, der sker nu. Det vil jeg også selv være, og efter at have været dernede, kan jeg forstå, altså jeg kan virkelig godt leve mig ind i det. Så ja, altså, jeg vil jo ønske for hele Syrien, at der kunne gøres noget, men som Karl siger, det er bare rigtig svært. Ja. Men selvfølgelig, jeg kan også godt sådan høre på ham, at de vil gøre, altså de vil prøve at kæmpe, men de kan ikke. Så jeg er lidt på begge sider, vil jeg sige. Tak fordi I gad at være med os i dag. Så tak. Ja, vi fandt jo desværre ikke ud af nogen fredsløsning, men hvis I vil, så kan I chatte med Karl her lige om et øjeblik. Så sidder han nemlig klar på tasterne. God aften!